Nu er der Rasmus Klump. Fredag klokken 17:30 i Ramasjang. Og husk at stemme i din Ramasjang-app. Ramasjang! Nu kan du få rundingerne til at spille den musik, du selv vil lave. Med rundingerbeatmaskinen. Smid en sangerrulling på scenen. Tilføj en banjo-spiller efter en trakperson. Husk et par dask fra vatpindetrommeslæren. Og til sidst en ordentlig omgang solobrug. Opdater din Ramasjang-app i dag. Og husk at stemme på din favoritrulling til Mini-MGP.